Filmer vi? Nå. I aften har vi så et lille væddemål mellem Mikkel og mig. Og det går på, om jeg kan spise den klump wasabi her. Den er stor. Og det får jeg så 500 kroner for. Og som I kan se, så har jeg jo samlet lidt, hvad der var samlet. Og så går det simpelthen bare ud på, at her er en stor den klump der. Og spise den klump der. Og det gør jeg så nu, når jeg lige pepper mig selv op. Nu har jeg gjort det. Og vi har en klar aftale, nu har vi på video, at hvis det er, at jeg selvfølgelig ligger døden nær, så bliver jeg jo selvfølgelig kaldt efter en ambulance. Det er klart, ikke? Så. Ja, den er blød. Sådan der. Og så tæller vi. Og så siger vi 1, 3, 2, 1, nej, jeg skal selv gøre det, ellers så er det ikke spændende. 3, 2, 1. Ej, hvor er det vanvittigt. Det var nok godt nok. Sygt, hvad? Ej, hvor er det klamt det her, mand. Jeg har aldrig oplevet det. Jeg har spist stærk mad, men det her det er fandme ulækkert. Fy for helvede, hvor er det bare. Det er sindssygt, hvad? Prøv lige at tage mig med det. Det gør ret ondt hernede. Jeg sige, det er ikke en rar fornemmelse, at jeg har oplevet det. Det kan godt være, at det ikke lige var de 500 værd. Hold da, fy for det. Nu begynder jeg også at få det varmt. Og du sveder helt. Og min hjerterytme er bare sat op på 100 slag i timen, tror jeg, eller sådan noget. Er du sindssygt, mand?